Okay, vi sidder i den sure nabos have. Vi kan se, derinde har vi været. Det kan se sådan en smukke have. Vi sidder i den sure nabos have på en stol. De billeder, vi sendte, det er dem, de der havestol derovre. Okay, det her, det er ret vildt. De bor lige herinde, og der er vinduer der. Og det er også... Fuck, det her, det er creepy. Okay, jeg er klar. Vi runner om 3, 2... Nej, sæt lige stolene på plads, de må ikke opdage os. Okay, er I klar? 3. Så sætter vi os ind i drivhuset. Ind i drivhuset. Okay, så sidder vi i det drivhus bag. Der er en væk herinde. Okay, lad det rykke deres øjne, han skal se. Okay, gå. Så lidt kan vi ligge her. Okay, videre.